spørger mine unger om det der med at bo på landet. Det kunne de godt nok ikke stoppe. Det var jo ikke stille. Rigtig kønt. Jeg kan slå nogle unger, du har. Fuldstændig. Betonunger. Jamen, ja! Marianne, hun spurgte om. Så ringer klokken! Og gruppe 1, de skal ned til broen. Så julen af. Ja, vi skal bare gare den også kommer, så den ikke bliver helt beskidt. Og den der orange. De er derude. Tak. Rolig nu for, Mads Rons Petersen. Ja, bare slap af. Den første der, den er fra 13. april, og den anden der, den er fra 17. maj. Så. Og hende der, hun bestemmer det hele. Og det hele hingstefølge. Praktisk. Vores hold er det bedste. Lige vende bolden til, Thomas. Yes! Jeg kunne se det. Så. My life is in your hands. Jamen, det har jeg sgu bare lidt. Nu kommer det. Mikkel, vi stoler på dig. Det er helt Godt. Samtidig. Rolig. Ja, jeg offrede sig. Jeg synes, det var dejligt. Men spørger mine unger om det der med at bo på landet. Det kunne de godt nok ikke stoppe. Det var jo ikke stille.